Hej, jeg hedder Morten Bøgetoft. Jeg er din underviser på samfundsfag C-niveau på e-learning. I den her video vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan du kommer i gang, hvordan rummet i fronter fungerer, hvordan du afleverer opgaver, og hvordan du finder de kommenterede opgaver igen. Først og fremmest så skal du se hjemmesiden her, der er nogle oplysninger på. Nogle af de oplysninger, der er her, er det samme, som jeg fortæller dig i videoen. Men det er en god idé at orientere sig på hjemmesiden en gang imellem, da der kommer nogle nyheder om for eksempel træffetider, hvornår man kan mødes med mig ansigt til ansigt, eller andre nyheder af samfundsfaglig art. Nyhederne står i den anden kolonne her, hvor du ser, der står træffetid. Ellers står der lidt om kurset under billedet af mig, og længere nede står der noget om, hvordan rummet her er indrettet, noget om hvornår man skal aflevere opgaver, og der er et link til læreplanen for samfundsfag, der fortæller dig noget om, hvilke kompetencer og faglige mål du skal arbejde med. Og sidst står der også noget om aflevering og kommentarer. Hvis du kigger ud i venstre side af skærmen heroppe, så er vi på det, der hedder forsiden lige nu. Lidt længere nede ligger der en, der hedder redigering, og den skal du ikke bruge til noget. Længere under redigering, der er deltagere, og der kan du se en oversigt over, hvilke kursister, der er deltagere på holdet, og hvilket kursistnummer de har. Og hvis du skulle skrive en e-mail til en af dem, så finder du også deres e-mails ud af siden. Så er vi kommet til modulerne, og modulerne, kurset består af 6 moduler, og modulerne er der, hvor du finder det faglige indhold og de opgaver, der skal besvares. Hvis vi prøver at klikke på modul 1, så er der her noget tekst om, hvad modulet, for nogle opgaver modulet består af, og der er nogle links til litteratur og selve opgaverne. Det første modul her, det består af 3 dele. Den første del, den skal man ikke besvare opgaver i, der skal man kun orientere sig i noget litteratur, som handler om samfundsfaglig metode og teori, nogle grundlæggende ting omkring samfundsfag. Det skal du bruge i de senere modulbesvarelser, men det har altså ikke selvstændige opgaver. Jeg prøver at klikke på opgaverne først. Alle opgaver er i øvrigt gemt som en Word-fil, så du skal enten have Word eller et andet program, der kan se Word-filer for at kunne se dine opgaver. Her er opgaverne til modul 1, del 2. Der står, du skal læse noget fra sociologien ABC, side 10 og 12-15. De sider, der står her, svarer ikke nødvendigvis til de sider, der er i den fil, hvor dine materialer er. Fordi at de er kopieret fra forskellige bøger, og det betyder, at de kan have en anden nummerering. Hvis vi prøver at kigge på spørgsmålene, jamen så er det et spørgsmål, som du kender fra al mulig anden undervisning. Her skal du for eksempel forklare, hvad en kulturel kode er. Og du har i det foregående det materiale, der hører til, der har du læst noget om kulturel kode. Måden du så besvarer opgaven på, det er simpelthen ved at klikke dig ind på dokumentet, skrive dit svar nede under spørgsmålet, så gemmer du dokumentet, og en god idé at gemme undervejs, mens du skriver i det, under dit navn og kursistnummer på din computer. Når du har gjort det, så vender du tilbage til rummet i fronter, og så afleverer du din opgave inde i afleveringsmappen, som er hernede under modulerne. Nu er det her modul 1, så vi klikker på modul 1, så kan du se, hvad du kan i øvrigt se en masse andre, der har afleveret. Men så klikker du på upload fil og upload enkeltfil, og så vælg fil, så kan du finde hvor du har gemt dit dokument, så klikker du på dokumentet og åbn. Så kommer dokumentnavnet her i titlen, og så klikker du gem. Når du har gjort det, så kommer dit dokument ind på den her side. Her kan du se andre, der har afleveret, og du kan se, at nogle af dem har nogle prikker, eller nogle runde ringe, og andre har et flueben. Når jeg har godkendt opgaven, som du har afleveret, så får den et flueben, så der kan du orientere dig om, hvornår den er godkendt.
Det er samme procedure for resten af modulerne. Og nu skal vi måske kigge lidt på, hvor litteraturen er til de her opgaver. Litteraturen finder du på den side, som hører til modulet. Det vil sige, at du skal ikke låne bøger eller noget andet materiale. Her ser vi til del 1, er der litteratur under overskriften del 1. Det klikker du bare på, og så går du i gang med at læse. Det samme kan du gøre med del 2, og det er, alle modulerne er det delt op i noget grundbogslitteratur, og hvis der er artikler, så ligger de også her. Når du har afleveret opgaverne og svaret så godt du kan, så skal jeg i gang med at kommentere dine opgaver. De kommenterede opgaver finder du i den mappe, der ligger under aflevering, og under det modul, som du har arbejdet med. Så hvis vi nu tager for eksempel Anja her, så ligger hendes opgave her med besvarelse. Det første jeg vil gøre, når jeg kigger på dine opgaver, det er at begynde at skrive, hvad det er jeg gør, når jeg retter. Så heroppe i overordnet, der skriver jeg noget med blå skrift, og det skriver jeg hele vejen i dokumentet, så du kan kende forskel på det, som jeg skriver, og det, du har skrevet. Jeg skriver både rettelser, ekstra informationer og forskellige generelle kommentarer til opgaven. Nogle besvarelser skriver jeg også det, du skulle have skrevet ind, hvis jeg i øvrigt kan se, at du har rigtig godt fat i stoffet. Nogle besvarelser kan være helt forkerte og være misforstået, og så vil jeg bede dig om at rette det og give dig en anvisning på, hvordan du retter besvarelsen. Nogle spørgsmål eller svar skriver jeg slet ikke noget i, og nogle skriver jeg fint, og skriver jeg ikke noget, så er det fordi, at svaret er godkendt. Her kan I se, jeg bladrer lige ned igennem min opgave, så I kan se de forskellige svar. Her har jeg skrevet fint og fint og fint. Det er tilsyneladende en dygtig kursist. Her har jeg kommenteret lidt på hendes svar. Men det er ikke et spørgsmål, hun skal ikke rette noget. Dine opgaver, som du får kommenteret, kan ikke ses af andre kursister. Det vil sige, at du kan heller ikke se andre kursisters opgaver selv. Det sidste, jeg vil sige noget om, det er materialerne til det her forløb. Materialerne ligger under den mappe, der hedder materialer, og under alt til siderne i fronter. Du kan klikke ind på modulerne her og finde den litteratur, der ligger. Det kan være en fordel at downloade det, når du skal til eksamen. Man kan ganske vist gå på fronter, når man skal forberede sig til eksamen, men hvis nu internettet er nede, så er det måske en god sikkerhedsforanstaltning at have det downloadet på forhånd. Det var introduktionen til samfundsfag. Jeg håber, at du er parat til at komme i gang med det samme. Ellers er det muligt at få fat i mig på e-mail på rbo@vucroskilde.dk, og så skal jeg vende så hurtigt tilbage som muligt og svare på dine spørgsmål. God fornøjelse.